Frelsebønnen for børn. Hey venner, i dag vil vi lære om en særlig bøn, der bringer os tættere på Jesus. Bønnen begynder med at anerkende, at vi alle er syndere. Det er normalt. Så tror vi på, at Jesus, Guds søn, døde for os på korset, så vi kan blive frelst. Nu beder vi Jesus om at tilgive vores synder. Det er et meget særligt øjeblik. Vi åbner vores hjerter for Jesus, så han kan komme ind og fylde vores liv med kærlighed. Vi modtager Jesus som vores herre og frelser. Det er en stor beslutning. Vi takker Jesus for at tilgive alle vores synder og for det evige liv. Lad os give tak. Det er en skøn tid for glæde og håb. Frelsebønnen forener os alle som venner af Jesus. Hvor smukt. Husk venner, vi kan altid tale med Jesus, uanset tid og sted. Han lytter til os. Bøn er som en nøgle, der åbner døren til et særligt venskab med ham. Med tro og tillid kan vi altid henvende os til Jesus og tale med ham. Vi deler denne bøn med vores venner og taler om Jesus sammen. Vi kan lære mere om ham gennem bibelhistorier og fortællinger. Det er aldrig for tidligt at kende Jesu kærlighed og godhed i vores liv. Vi kan alle bidrage til denne smukke frelseshistorie. Når vi accepterer Jesus, bliver vi en del af en stor familie. Han lærer os at være venlige og tage os af hinanden, som han gør for os. Frelsesbønnen er en smuk gave, der er fyldt med håb, lys og kærlighed. Så glem ikke at bede og åbne dit hjerte for Jesus hver dag. Frelsesbønnen er begyndelsen på et fantastisk eventyr med Jesus. Vi kan udtrykke vores kærlighed til ham på mange måder, også gennem kunst. At synge og dele gode nyheder om Jesus er en del af vores glæde. Som venner deler vi, hvad vi lærer, og vokser sammen i Jesu kærlighed. Trosfællesskabet er et sted, hvor vi kan støtte hinanden. Husk altid, at Jesus er altid med os. Vi er aldrig alene. Livet med Jesus er et spændende eventyr, fyldt med glæde og sjov. Vi kan altid tale med ham når som helst og hvor som helst. Så når du er færdig, glem ikke, at Jesus altid elsker og bekymrer sig om dig. Tak fordi du deltager i dag. Vi ses snart, venner. Farvel. Bønnen om frelse. Herre Jesus, jeg ved, jeg er en synder. Jeg tror, at du døde for mig på korset, så jeg kunne blive frelst. I dette øjeblik beder jeg dig om at tilgive mig alle mine synder. Jeg åbner mit hjerte for dig. Kom til mit hjerte, Jesus. Jeg modtager dig som min herre og frelser. Tak, Jesus, for at du tilgiver alle mine synder og giver mig evigt liv. I Jesu navn. Amen. Bibelhistorier, undervisning og lignelser fra Jesus. Kom og hør de talte ord fra Jesus på hjemmesiden jesus.com.